Hey Nora, hvad laver du? Jeg laver lige 50 mavebøjninger, fordi i dag skal jeg sige ja til min lillebror en hel dag. Nu har jeg lavet 50 mavebøjninger. Nu. Og nu har jeg bedt ham om, at han skal gå ind til hønsene derinde. Og så skal han lave, som om han er en høns. Er du klar på det? Jeg vil også sige ja, men ja. Okay. Så hvordan du klarer det? Hvorfor kommer det her op på YouTube? Nej, det er du nødt til. Du skal ind og lave buk på buk. Du skal ind og lave buk på buk. Du skal husk at lukke døren. De er bange for mig. Ja, de er bange. Så siger du på buk. Jeg skulle. Det var sjovt det der nu. Jeg ved egentlig ikke, hvad du skal lave nu. Vi vender tilbage, når det er. Hey Nora, vil du egentlig ikke med mig en tur? Jo, det vil jeg godt. Du skal... Ja, kom lige med mig, så kan vi finde ud af det. Jeg kommer stop. Det er ude af loven. Ja, altså. Det bliver rimelig fedt for dig. Nej. Jeg har tænkt mig, hvis du lige finder mig her. Jeg følger med. Derfor går du bare fremad. Hvad ved du nu? Ja. Ja. Så jeg har tænkt mig, hvis I alle sammen kan se den der busk lige der, den skal du simpelthen sparke til. Spark til busken. Ja, det tænker jeg. Så gør det. Men okay. Og bagefter, så har jeg en anden sjov ting. Den bliver sjov. Ligesom et fodbold. Ronaldo. Okay, så det næste det er, kan du prøve at klare alle de her træer? Kan du ikke gøre meget? Klatre i træerne. Ja, 700 sko jeg på. jeg er Film ned på dem. ligeglad, hvilken sko du har på. Gør det nu bare. Det er vel en lortedag. Og hvis jeg får 50 likes på den her video, så gør vi det igen. Bare hvor at min lillebror skal sige ja til mig en hel dag. Ej, det bliver en lortedag. Så skynd jer ind og smid like og subscribe. Skynd jer. Det her det bliver en lortedag. Ja. Ved jeg ikke. Det kunne være sjovt. Jeg glæder mig. Hvad det her? Ja, bare lidt op. Måske op til toppen. Okay. Lad mig se, om jeg kan følge mig. Det er ikke godt. Kan du bare lige... Oh shit. Det er lige bare... Jeg kan ikke komme højere op. Er det ikke fint det her? Jo, det er for fint. Skal jeg så bare komme ned? Ja, det kan du godt. Skal jeg en måde at hoppe ned på? Nej, det behøver du. Skal lige hænge i den der gren, du holder ved. Skal jeg hænge ind her? Bare helt sekund. Okay. I believe I can fly. I believe I can touch. Er du glad? Ja, nu kan du komme ned. Nu vil jeg meget gerne ned. Og så vender vi tilbage ved næste ting. Nu er vi lige kommet ind fra igen. Ja. Og jeg har fundet på den næste challenge. Jeg Hvad er har det? fundet på, at du skulle putte noget røg der på den der. No. Okay. Så gør jeg det. Det bliver lækkert. Lækker røræg. Det er faktisk koldt. Bekendt ost. Må lige se. Lad os lige se. Taste-test. Taste-test. Lækkert. Taste-test. Nå, hvad vil jeg sige? Du skal ikke spytte det ud. Du kan lave en challenge, så må du spytte det ud. Okay. Nora, Hvor? laver du en challenge? For jeg skal faktisk... Nora, du skal sige ja til mig en dag. Så jeg kan bare sige, at du skal lave challengen. Hvad er det for en challenge?
Lad mig lige se. Jeg vil gerne lidt... Jeg tror faktisk gerne, jeg vil udenfor. Udenfor. Så vender vi tilbage, når vi kommer udenfor. One eternity later. Nu er vi kommet udenfor igen. Ja, og challengen det er... Eller ikke nogen challenge. Det er, I kan se alle de her 3 gynger. 3 gynger. Du skal Hvad skal jeg med dem? gynge på dem. Nej, Bare gynge på dem. gynge på dem, og så skal du hoppe af hver og en. Den der er lidt dårlig, den der er fin nok, den Så er det, jeg han skal tænker. gynge vildt. Og så skal jeg hoppe af den. Ja, skal du. Hvorfor mig? Fing til højre. Nej, jeg fing fremad. Det hedder nok ikke højre. Der er en rød her. Ej, den er jo helt våd. Det kan jeg være fucking ligeglad med. Du kan skifte tøj bagefter. Hvad er det? Loser, loser. Jeg har ikke noget. Nej, det ved vi. Du har ikke tøj herhjemme. Nej. Det er fordi, vi er hjemme hos min mor og morfar lige nu. Ja. Så jeg skal bare gynge og hoppe af. Ja. Det er da ikke så svært egentlig. Jeg håber ikke, du kommer med noget sværere. Jeg Jeg synes- glæder mig så meget til, når vi får 50 likes. Please like den her video. Så når du kan få en bøde i dag, så du kan gå ned med mig. Nå, hvad nu? Du må selv vælge. Så. Første. Så er det anden. Ej, Det er den tredje, der er den værste. den er virkelig våd. Det kan være fucking lige meget. Og vi har ikke engang noget ekstra tøj med, for vi skal kun lige sove her. Vi har ikke tænkt tøj nu. Skal vi åbne den bare vildt? Du kan højt. Skal jeg så bare hoppe af nu? Det kan du godt. Det er nok lidt svært at hoppe af ved den sidste, for den er ikke så rar. Den er ikke så Selvfølgelig. Men hvis der er noget i baggrunden, så er det bare hos mormor, for der snakker med naboen. Ja. Så ja, det er bare lidt. Skåt nu. Nu skal du hoppe ned af den sidste gynge. Du bliver ved at være færdig, men bare hop nu, det gør du godt. Biu. Biu. Så tilbage til nu. næste klip. Nu er vi kommet her til det næste. Og min Der er challenge, virkelig vådt på græsset, så jeg håber ikke, det er noget, jeg skal ligge ned. det er nok en koldvind på græsset. En koldbød. Faktisk 3. Og så bagefter, så tænkte jeg, du gerne lige vil have et rent bad. Nej. Og så kan du lige sætte din fod dernede. Okay, bare lige. Du døber dine sko, så tager du dine sko på. Begge dine sko. Det kan du bagefter. Okay. Så hvad vil du gøre først? Koldbødene. Okay, så laver du godt med mig. Jeg går lige med ned i stillingen. Jo. Det glæder mig så meget til, at vi får 50 likes. Ej, det gør jeg ikke. 3, 2, 1. They see me rolling. Et til. flere? Ja, 3, skulle du sige. They see me rolling. They see me rolling. Nu er du så dejlig nu. Nu har I min røv. Så nu skal vi spille det her spil. Det hedder Bob. Bob. Reglerne det går ud på, at hvis jeg nu starter, skal jeg skyde med den her. Mm. Og så har jeg sådan en stav. Så skal jeg være, at jeg skal skyde ind. Og man skal være på de her 4 Hold. Ja. Så gælder det, at man skal skyde ind på dem der. Og så gælder det om at skyde ind i hul. Ja, og man finder først ud af 5, men det... Så gælder det om, at man skal skyde. Hvis jeg nu er grøn, så skal jeg skyde den herned. Så gælder det om... din tur igen. Det kan jo være ud. Så gælder det om, at jeg skal skyde alle de grønne i alle huller. Og ja, så har jeg vundet, hvis det er. Og hvis jeg taber, så får jeg en straf. Ikke, Birk? Kom. Hvem starter? Det vil jeg gerne. Vil du gerne starte?
Jeg skal jo nok lidt mærkeligt, men det gør lige meget. Jeg er rød. Nej, for det er ikke. Det glemmer jeg så. Og man må sætte den lige hvor man vil på alle streger. Så må jeg skyde igen. Nu er vi tilbage igen. Nu er vi noget lidt kortere. Eller lidt længere. Vi har fået... Nej, længere. Vi har fået mange i. Og det er min tur nu. Skal man lige se, om man kan få den her i? Jamen, du kommer altså bare den sorte i. Ja! Yes! Jeg gjorde det. Så vi lige skyde nogen i. Ud. Boom. Sådan. Siger vi bare. Vi vender tilbage, når vi har en tilbage. Jeg har fundet på vores næste challenge. Eller du skal. Jeg ved, hvad det er. Hvad er det? Så kom. Jeg kommer. Come with me. Come with me. Kom, du skal. Okay, min foran. challenge. Det er lige der. Nej, jeg gider ikke vente. Kan du vende bagom? Ja, du kan nok lidt foran, men altså. Det vil jeg godt. Og han er... Hej. Så. Jeg har lyst. Jo, du skal. Hej. Vi kan lege alligevel. Vi kan lige se her på kamera. Der er ikke så vådt, men der er så bare frit ind. Så han måske... Jeg falder hele vejen igennem, hvis jeg falder. Ja. 3, 2, 1. Boom. Gud, helt jeg må dø. Lækker. Ej, nu skubber jeg lige ud. Vi er på vej hen til nogle handballer. Så skal vi lave noget sjovt derhen. Vi ses derhenne. Vi fandt handballerne. Nu går vi derhen. Og vi har. Der er Se, næsten. han var lige gå rundt om her. Se. Der er ikke så meget om dagen. Så er der meget. De er ret høje. Et lille vindue. Og så er der bagenden her. En gang var der meget mere, så var der helt herhen. Så var der handballer her, hvor jeg stod lige nu. Det var meget større. Og nu vil vi prøve at kravle op. Vi er næsten oppe. Vi mangler lige. Der er lige en lille stol her, man kan stå på. Og så kommer vi op. Så er vi oppe. Det behøver jeg ikke engang. Så nu er vi oppe. Måske har en challenge heroppe til dig. Har den challenge? Måske. Nej. Måske, ja. Hvad er det? Hvis det er lidt mørkt, så er det fordi, det ikke er, fordi der er ikke noget lys. Det er sådan ikke. Det er ikke noget. Det er sådan nogle gange på hjerne. Jeg tror jeg. Og det er ikke engang sådan lidt. Kig på alt det der. Det er så meget. Hvad er challengen, Opjek? Det ved jeg ikke. Nå. Men jeg tror faktisk lige. Vent, prøv lige at give mig den. Giv mig den lige. Jeg skal lige filme noget. Her. Jeg ikke bare sådan. Kan I se det der lige derhenne? Det der hul. Der går vi hen nu. Der hopper vi ned, så skal jeg prøve noget sejt. Prøver vi ned? Nej, vi hopper ikke ned. Jeg hopper ned. Det skal du ikke. Jo. Nej, jeg troede, jeg kunne lægge kameraet derhenne. Og så lave noget sejt. Men det kunne jeg ikke. Nå. Vent. Øj, se mig rollen. Nej, helt til. Kan I se det der hul dernede? Der skal man ikke hoppe ned.
Der er virkelig langt ned. Det skal man ikke gøre. Og der er en ting, mange synes, der er til virkelig farligt ud, men det er det bare slet ikke. Jeg hopper ned herfra. Hop ned her. Det er ikke så farligt. Der er sådan 1 meter. måske længere. Den cirka sådan her. Og vi er sindssygt højt oppe. Skal jeg prøve at hoppe ned? Nej, jeg kaster lige ned først. Jeg kaster lige ned først. Hej hej. Det gjorde ondt det der, men nu er vi på vej herhen. Det var ikke nyt. Det her. Jeg har så dejligt været her nu. Ja. Det er fedt. En agtig ruin. What? Vent. Der var dit fyrværkeri derhen. Mhm. Weird. Ja. Det var den jægerstol der. Det var vi. Jeg tror ikke, vi må. Jo, det må vi lidt. Det er ned til jægerne. Der er en agtig stige op. Birk, tør du kravle op? Hvad skal du? Hell no. Skal du have en chance? Nej. Det er lidt ondt. Guys, Kan prøve? I'm putting you guys here. Then you can see what we are doing. Sorry, jeg snakkede engelsk. Men jeg sagde, jeg sætter jer der, så I kan se, hvad vi laver. Hej. Og vi er ikke så kloge. Nej, det er vi ikke. Skal jeg prøve at klatre op her? Jeg håber virkelig, I vil smide et stort like. Så vi kan få 50 likes. Så er det min tur til at Ja, men bestemme, hvor min Men bare lad være med at like. I kan godt synes, alle at sammen like. Alle sammen like. Nej. Nå. Skal Skal vi lige prøve at tjekke? Skal vi lige prøve at tjekke? det sveder. Det der. Min lillebror skal til at gå derop. Jeg skal prøve at gå derop i den. Så han går derhen nu. Kig. Det må egentlig godt. Måske er det godt. Så kravler han. Hej. Det er bare en helt almindelig sol. Birk, tag lige kameraet. Det er så værd. Så kan man lige se udsigten. Tag kameraet. Okay. Kan du nå? Give me the camera. What's up, guys? What's up? Hej, guys. Nu kommer jeg op. Så, nu er vi på vej op. Og I kan lige se alle jer derude. Hvor god udsigt der er. Der er også et hus. Helt dernede. Det er lidt creepy. Det her er altså vores udsigt. Der kører biler rundt. Og så er det bare, ja, en kæmpe skov. Og nu når vi at komme op. Som man kan se. Det er en god udsigt. Der er hus rundt omkring. Alt muligt. Det er lidt nøjere faktisk, det er heroppe. Heroppe sidder jæger normalt. Det er en prank. Troede I virkelig, at jeg faldt ned? Ej, han tabte bare telefonen. Det gør jeg selvfølgelig ikke. Han tabte bare til den lorte. Bare rolig. Han tabte bare den lorte. Og der er en masse jord. Han tabte bare lige den der telefon. Nå. Nu vil vi se at tage hjem af. Ej, jeg kigger med han. Vi mødes dernede. Hej hej. Nå, hvad gjorde du her? Ja, du har jo lige sagt, at jeg skal vælte 2 gange mere end den her bus. For altså, der kan man konsekvenser. Ja. 3, 2, 1. Og nu hjælper jeg ham lige op. For det ved jeg, han ikke selv kan. Det ved jeg godt, det er lidt. Gør det lidt igen. Og nu er det bare den anden side. 2, Nu er det herovre. 1.
Og nu hjælper jeg dig ikke. Nej. Stop igen. Ej. Boom. Slap. Det er ikke joke. Det er hvad du får til. Jeg skal ramme med den her ind i det æble. Jeg skal op og ramme ind. Og jeg må først gå indenfor, når jeg har gjort det. Så jeg har Så stiller jeg her. Så jeg går indenfor og tømmer. Så går han indenfor. Imens jeg bare skal stå her og kaste den her op i æblet. Altså. Nej, den sad fast. Den ramte ikke i. Ja! Den er her. Den er her. I kan se det. I kan se det. I kan se det. Her. Nu må jeg gå ind. Og nu går jeg ind og siger til Birk, jeg lander den. Nu går jeg ind og siger til Birk. Han er herinde. Hvad så, Birk? Jeg har vist lige landet det. Nej, du har. Jo, jeg har. Det var et luksus. Jeg ville tro, du var der ude i 10 timer. Ja, det var jeg ikke. Fordi du klarer det så godt. Skal du have en til? En hvad? En til. En til challenge? Og hvad er du nu? Okay. Hvad skal jeg nu? Mange ting. Vi vender tilbage, når han har fundet på noget. Go. Han har fundet på noget. Ja. Jeg skal åbenbart have dem der et eller andet. Jeg vil sige... Hvad? Ej, ikke lige med telefonen. Mm. Jeg vil sige måske... På øret. Det skal han have på i... Hvad siger vi? 3 minutter? 3 minutter. Nu sætter han lige på. Det siger vi. Jeg sætter på selv. Han lader nu selv. Jeg har jo langt hår, så man kan ikke så godt se det, men nu gør jeg det. Nej, det skal på den der yderside af den. Slap. Vi er tilbage om 3 minutter. Nej, ikke vi fylder bare stadig. Jeg kan bare speede det op. Så jeg holde den selv. Boo. Han sidder bare der. Det er da godt nok kedeligt, det her. Moment, så finder jeg. Jeg kan se, at jeg har ny i. Det er 5 minutter faktisk, når jeg ser mig. I'm back with more. Okay, hvad jeg ved ikke. Jeg skal nok sætte den på, jeg skal nok sætte den på, jeg skal nok sætte den på. Og der jeg har 2 mere. Så hun behøver jeg heller ikke, Anne. I like him. Og der er gået 2 minutter, cirka. Ja, så er vi inde på hagen. Og nu behøver vi ikke flere. Jo. Jeg har en sidste. Måske den være. Nej, jeg siger. Nu må jeg. Jeg henter lige en til. Jeg kan ikke se dum ud. You can do it! Loser. Det begynder virkelig godt. Jeg skal ikke sætte den på, jeg skal ikke sætte den på. Du har været der i 2 minutter. You cheating. Ej, det går skønt. Det blev 1 minut mere. Nej, det gør det ikke. Okay, nej. Må jeg lige filme? Nej. Så guys. Skal jeg sætte den på ordentligt. Wait up here. Det tyder ikke om sådan. Skal man se pænt ud? Behold den af hagen.
Må jeg... Stop, ikke til dig nu. Ikke til dig. Ikke til dig. Jeg kan ikke se det ud. Du skal ikke tage på igen. Nej, jeg skal jeg. Svær på. Okay, nu har han en anden challenge. Det finder vi lige, han lige ud af være. Så er vi tilbage. Han har fundet på en eller anden mærkelig idé. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Han har en mærkelig ting. Et kryds og tværs. Nej. Er det lort? Jeg skal hoppe ned i den der. Og så skal du rutsche. Okay, jeg holder kamera. Så jeg skal åbenbart Ned i den og så. rutsche ned på denne her. Hvad er det her? Hvad er det for noget? Nå, men... Det skal vel gøres? Vil det egentlig ikke være sjovt, hvis jeg lukkede den? Nej. Så lille er jeg heller ikke. Hvor vakkert. Der rutsches. Jeg føler mig så dum. Er det fint? Ikke aktivt. Det går lidt sjovt. Hey. Så meget en dags. Min lillebror, han bliver irriterende. Jeg er mere irriterende for at være. Og vi skal egentlig også have pizza med, så skal du måske Ikke tage en chili. pizza. Nå, Vi fisk. skal have fiskefilet. Og så skal du putte en chili ovenpå den og så en bid. For vi. Men jeg har lige en ekstra idé. Kig på ham. Han har sprøjtet. Så er det nu er vi done. Og